Velkommen til instruktionsvideo i tidsbestilling. Man starter med at gå til golf.dk for at logge ind i Golfbox. Over i boksen herovre til højre. Ved brugernavn taster du dit medlemsnummer og dit klubnummer først, 21, som vi har i Svendborg. Og i højre boks her, der taster du din adgangskode. Derefter klikker du i gå til Golfbox og log ind. Som spiller vil du komme til denne side, som er din forside. Og derovre i venstre hjørne vil vi have tidsbestilling. Den klikker vi på og kan nu se tidsbestillingen. Hvis jeg så for eksempel gerne vil spille en anden dag end i dags dato, så klikker jeg herop til højre og trykker mig videre. Jeg kan også vælge at klikke op i højre hjørne her og så gå frem i tiden. I Svendborg kan vi bestille 14 dage frem. Så hvis jeg gerne vil bestille en tid til den 5. april, så taster jeg mig ind her, og jeg vil gerne spille kl. 12. Således, så er jeg på tiden. Det jeg så kan gøre, det er, at jeg kan enten søge en medspiller, hvis jeg vil have det med, ud fra et medlemsnummer. Det gør jeg ved at taste medlemsnummeret her. Men jeg kan også søge på et navn. Og herefter er det bare at klikke søg. På medlemsnummeret vil den køre sig selv, og på den anden vil den søge i hele DGU-databasen. Der er så kun en, der hedder Søren Sejersen, hvorfor han er den eneste, der kommer frem. Herefter vil jeg trykke godkend. Så er min tid ligesom bekræftet. Det jeg så skal huske at gøre, det er, når jeg onsdag den 5. kommer ud i golfklubben, så er det at gå ind på skærmen og bekræfte en tid, og så er vi faktisk klar til at spille på første time.